synes du også, at København Syd er en forvirrende station? Det kan jeg godt forstå. I de næste 6 afsnit vil jeg tage jer med rundt og vise jer vej rundt på København Syd stationen. Lad os komme i gang. I dette afsnit skal vi finde vej hernede fra M4 metroen. M4 metroen kører mellem København Syd og Orientkaj. Nu der skal vi finde vej til perron 1. 1, 2, 3, nu. Når man skal til spor 1 hernede fra metroen af, jamen så kan du se, at heroppe er der en pil. Så vi skal denne vej op. Og så skal vi op ad første rulletrappe. Det er lidt anderledes end før, fordi at man skal gå herhen for at komme op. Så kommer vi op til uret her, og så skal vi lige med anden rulletrappe. Så skal vi op igen. Og jeg går altså på rulletrapperne, så jeg skal ikke stå stille. Tiden jeg laver her, jamen det er mens jeg går. Som I kan se, det er med at gå. Nå, så skal vi lige ud her, og så skal vi svinge lidt til højre. Så forbi 7-Eleven her, og når man er kommet forbi 7-Eleven, så skal vi hen til de der rulletrapper, hvor der er skilt, der peger op til spor 1 og 2. Du kan se, at vi nærmer os, og for at tage trapperne op, så skal vi lige dreje lidt til venstre. Så op ad trapperne her. Og igen, så skal vi bare lige ud her. Her det hvis du skal have bus 1 af, så kan du gå derhen og tage bus 1 af, så ved du også det. Og hvis du skal til Hundi eller Køge, så skal du gå herop til spor 2. Der er det derom, du skal gå op. Herhen der kommer der sådan en infotavle om spor 1 og 2, så du kan se, hvad for en station du skal af på. Så kan du kigge der. Lige om lidt til højre side kommer spor trapperne op til spor 1. Kommer lige her. Så nu er vi kommet herop, og så skal vi bare op ad alle de her trapper igen. En, 2, 3, stop. Så fandt vi ud af, at nede fra M4 metroen og herop til spor 1, der tog det altså 3 minutter og 36 sekunder at komme herop til spor 1. Nu der skal vi finde vej til perron 11. 1, 2, 3 nu. Vi skal op på spor 11, så igen. Der skal vi op og have rulletrapperne her. Og så skal vi bare op af dem. Det var den ene. Der skal vi bare lige have en til. Rulletrap. Og så skal vi lige ud et lille stykke. Og så skal vi dreje til højre. Og så skal vi lige ud. Så herhenne, så skal vi herop for at komme op på spor 11 og 12. Og så kan I se, at S-toget det holder derhenne, så det er sådan der vi går hen, og så stopper jeg tid. 1, 2, 3, stop. Så fandt vi ud af, at nede fra M4 metroen og herop til spor 11 havde altså en tid på 2 minutter og 11 sekunder. Nu der skal vi finde vej til perron 3 og 24. Nu. Okay, vi skal op på spor 23 nu. Det er samme procedure. Hen og finde rulletrappen. Op ad rulletrappen. Mens vi går. Som I kan se her. Mens vi går.
Så skal vi lige tage denne gang, så er altså denne rundt her. Op. Når vi er kommet op ad rulletrappen her, så skal vi lige ud et lille stykke. Og nu der skal vi dreje til højre. Når vi drejer til højre her, skal vi bare fortsætte lige ud efter skilten her. Fra nummer 21 til 24. Det er de skilte, I skal følge. Og så her skal I dreje til højre. Og så ender I derop, som I kan se, hvor det skilt også står 3 og 24. Så skal I bare op, og så kommer vi op til 3 og 24 sporet. 1, 2, 3, stop. Så vi fandt ud af 5-4 metroen, og herop til spor 3 og 24, det havde altså en tid på 2 minutter og 7 sekunder. Nu der skal vi finde vej til perron 21. 1, 2, 3 nu. Nu skal vi hen til rulletrapperne her. Så op. Og så skal vi rundt og tage den en gang til. Når vi kommer herop, så kan vi bare gå lige ud, indtil vi så skal dreje. Og så skal vi herhen, så skal vi dreje til højre. Når vi drejer til højre, kan vi fortsætte et langt stykke lige ud. Så kan man kigge efter skiltene, der siger, at herhenne, der kommer du spor 21 til 24 på den her vej. Og så skal vi ned her. Og så skal vi bare ned her hen til de der trapper. Så skal vi bare gå op her af de sidste trapper, og så kommer vi faktisk til spor 21. Så siger vi 1, 2, 3, stop. Så vi fandt ud af, at nede fra M4 metroen og herop til spor 21 havde altså en tid på 3 minutter og 13 sekunder. Nu der skal vi finde vej til perron 22. 1, 2, 3, nu. Nu skal vi op på 22. Så skal vi med nummer 2 rulletrap. Ej, hvor kører det langsomt. Det sker 4 rulletrapper her. Nå, op ad dem her. Så skal vi lige ud her. Så skal vi dreje til højre. Så skal vi lige ud igen et lille stykke tid. Som I kan se der på skiltet. Så hvis vi skal til mellem 21 og 24 perronerne, så skal vi fortsætte lige ud. Så kan I se skiltet til perron 1 og 22. Det er jo den her vej. Men vi skal faktisk allerede dreje her. Så vi skal ikke ned ad trapperne. Vi skal faktisk bare herop. Og så kan vi sige 3, 2, 1 og stop.
Så vi fandt ud af, at nede for M4 metroen og herop til spor 22 havde altså en tid på 2 minutter og 19 sekunder. Det var også alt for den her video. Herover der kan du blive gratis abonnent for togkanaler. Herover der kan du se en af de andre videoer i playlisten. Ellers så må jeg bare have det rigtig godt, indtil vi ses igen om ikke så længe. Hej hej.